Jeg gik fra at drikke torsdag, fredag og lørdag, og nu sidder jeg her i mit eget podcaststudie. Sidder lidt løs på stolen og har lavet over 60 episoder. Og nu skal jeg sidde og snakke med mig selv. Jeg sidder og snakke med mig selv, det var faktisk noget af det allerførste, jeg gjorde, da jeg startede podcasten. Jeg startede jo podcasten alene. Og det skal jeg nok lige fortælle noget om, men først og fremmest så vil jeg gerne lige sige velkommen til dig, der lytter med. Mads og jeg, vi prøver lige noget nyt. Vi prøver bare lige for at prøve det, hvor at, jeg sidder og snakker nu, og så kommer Mads' episode her bagefter. Hvorfor, tænker du? Jamen, vi har jo egentlig også et behov og en forståelse af, at vi skal udvikle os som personer. Og vi gør det her med podcast, fordi vi har interesse i det, vi laver, og det vil jeg gerne fortsætte med, og fortsætte med at ligesom presse barrieren lidt til, det er sygt nøjeren, bare sidde og snakke i et lokal, jeg er helt alene nu, der er ingen mennesker over mig. Men det er godt. Det er sådan nogle refleksioner i gang. Men så er jeg jo så forberedt lidt spørgsmål til den her. Det er jo ikke engang en samtale, det var mig, der sidder og snakker. Men det er crazy jo. Det er jo crazy. Men det er fedt nok. Det er fedt, vi prøver. Vi vil det her. Vi er i gang. Jeg fik en tanke. Jeg skal nok fortælle hele den her rejse med podcast, hvordan det egentlig startede. Men jeg fik en tanke her den anden dag. Prøv lige at overveje, hvis det var en hel verden, vi levede i, fyldt med kun autister. Folk, der vil have det helt struktureret og i rammesat, og der vil være styr på det hele, mand. Der vil være styr på det hele. Altså, det kan godt være, at folk siger, at autister, de har det hårdt, og det har de også, det er virkelig synd for dem. Men hold kæft, hvor ville det være fedt, hvis de bare styrede verden. Der ville være struktur overalt, og de ville være planlagt, tilrettelagt, og vi vil egentlig heller ikke have så meget med mennesker at gøre, fordi man er jo sådan lidt socialt distanceret som autist. Ej, det er også for sjov. Det er sgu synd. Det med autister. Men det var bare lige en sjov tanke, jeg fik. Hvis hele verden er fyldt med folk med autisme. Ja. Men tilbage til det, jeg snakkede om. Jeg startede podcasten for 2,5 år siden, vil jeg sige. Alene i min lejlighed. Og jeg fattede ikke noget som helst, hvad jeg lavede. Så jeg prøvede at købe en billig mikrofon, som kunne kobles til min computer i et halvdårligt program, og så skulle jeg sidde i en sofa, lidt ligesom jeg sidder nu faktisk. Forskellen er bare, at jeg svedte, altså jeg kamsvedte, og jeg sad alene, og der var ikke engang sommer. Jeg kamsvedte, jeg svedte så meget, og jeg skulle prøve at være poetisk, og jeg vidste ikke engang, hvilken identitet jeg ville have, da jeg skulle til at lave podcasten. Så det var ikke engang mig selv, eller det var mig, der snakkede, men det var ikke den persona, jeg har med i dag, der snakkede. Det var som at jeg skulle prøve at være noget, jeg havde set på sociale medier. Det var lidt mærkeligt. Sådan motivational speech-agtigt. Og det er jo egentlig også meget det, vi har snakket om, at vi prøver jo lidt at afspejle os i folk på sociale medier. Det prøver jeg virkelig at distancere mig fra nu. Fordi hold nu kæft, hvor er det egentlig sygt at tænke på, at vi prøver at ligne andre folk så meget. At vi får lavet operationer, og jeg så også en dokumentar omkring nogle influencers, der får lavet mulige operationer, sådan noget i røven, og det skal være stor, og taljen skal være lille, og det så godt ud til, men inde bagved, så har de jo altså fået klemt utrolig meget væske ud bag i et operationssår, og det føles som tortur i 3-4 dage. Det er jo fuldstændig vanvittigt, vi er kommet dertil, men udadtil skal det se godt ud. Altså, jeg forstår det ikke. Jeg har aldrig selv, Gud bevare mig selv og Danmark og alt det der, aldrig selv forladet noget. Altså, jeg er blevet tatoveret, fordi jeg synes, det er fedt. Ikke fordi folk synes, det er fedt, men fordi jeg synes, det er fedt. Og vi glemmer det, mand. Så jeg startede podcasten på baggrund af, at jeg føler, at det hele er meget overfladisk. Og jeg vil lave en forandring. Jeg sidder i min stue, har lavet den her episode, tænker, der skal noget mere ind, der skal nogle gæster ind. Jeg får nogle gæster ind, får lavet nogle fine episoder, nogle gode snakker, nogle gode mennesker, de havde en fede historier. De er så blevet fjernet, de her episoder nu, fordi jeg synes simpelthen, det var så pinligt, at jeg var så dårlig. Og der kan man jo sige, at jeg tænker over, at folk tænker over mig. Det gør jeg stadigvæk. Men jeg er opmærksom på det. Ja. Så mødte jeg Mads. Mads har været min medarbejder, dengang jeg drak torsdag, fredag, lørdag, og var bestyrer på en natklub. Og ikke var et godt sted i mit liv, vil jeg selv sige. Det var fucking griner, når det var torsdag, fredag, lørdag, men forfærdeligt de andre dage.
Så mødte jeg Mads, og vi skulle mødes på en bar. En kaffebar, vel at mærke. Får os en kop kaffe. Har virkelig en god snak i flere timer, og lige blev sendt med, at så skal han være med ind over den her. Det startede med, var det meget bare sådan, jamen, det skal jo bare være, han skal være manden bag kameraet, og så er jeg lidt fronten, men vi synes egentlig, det gav god mening, at Mads skulle med ind, ligesom så vi er to, og vi kunne have en samtale sammen også, så vi begge to kunne skabe os en identitet. Om det er en god identitet, det ved jeg ikke. Jeg synes godt nok, at nogle gange så lyder jeg dum, altså virkelig dum at høre på. Det gør jeg sikkert også nu, men ja. Og så koblede han på, og vi startede i hans stue efterfølgende, og havde nogle dejlige gæster inde. Det jeg egentlig prøver at sige med det, det er, at jo, vi sidder her i dag, men folk hæfter meget, undskyld mit sprog, der er virkelig meget arbejde i at lave en podcast. Jeg bruger 15 timer hver uge i gennemsnit på at finde gæster og sociale medier og skrive frem og tilbage, og jeg elsker det, og det er også hårdt nogle gange, men det gør også bare, at jeg udvikler mig. Jeg tror, folk, der kendte mig for 3-4 år siden, ville tænke, det er ikke ham Andreas, der var det dengang. Det her, det er en anden person. Det håber jeg i hvert fald, I tænker. Jeg kan jo ikke vide det. Og jeg er sådan set måske jeg vil virkelig være glad, hvis de vil sige det, men jeg er egentlig også lidt ligeglad. Fordi jeg føler, at jeg har lavet en forandring. Jeg føler, at jeg er et godt sted i mit liv. Med gode mennesker omkring mig, og har taget nogle rigtig gode valg, og snart færdig med studie også, det er også sindssygt. Men ja, til dig, der lytter med, hvem end du lige er, prøv lige at overveje, hvad du har gjort for dig selv det sidste par år. Bare, hvad har du gjort for dig selv, for at du er et bedre sted, end du var for et par år siden, eller bare for en uge siden? Det tror jeg, det er noget, der er værd at tænke over. Jeg skulle for eksempel tage en kold tyrker på alkohol i et år, hvor jeg mener, det var 3 gange på et år. Det var det, jeg normalt gjorde på en uge. Og nogle gange så er det bare sådan noget ekstremt, der skal til, og det var virkelig svært for mig selv og min omgangskreds at forstå, at ham der hele tiden var toppen af poppen, og drak hele tiden, var den først til at spørge, om vi skulle have en øl. Nu stopper han bare. Og fik kommentarer som, ej, det kan ikke passe, og ej, hold nu op, og nu er han også blevet kedelig. Ja, jeg var nok også egentlig blevet kedelig, men jeg fandt ud af, at det var faktisk ikke vigtigt for mig, at andre folk synes jeg var kedelig eller ikke kedelig, men det var vigtigt for mig, at jeg selv følte, at jeg var på den rette vej, og ikke ude på et sidespor. Så ja, det er lidt det, der skete for, at jeg endte her og sidder og snakker helt alene. Det er kraftedeme smadret. Men det kan altså et eller andet. Det kan noget at sidde og snakke alene, åbenbart. Det er også lidt psykopatisk på en eller anden måde, måske. Nu er der selvfølgelig kamera. I lytter med, håber jeg. Og jeg håber, det sætter nogle tanker i gang. Men jeg sidder heller ikke lige derhjemme i sofaen alene og sidder og snakker. Det kan jeg da godt fornemme. Det er sådan lidt mærkeligt. Jeg sidder bare og snakker i din mur, og sådan, nå, hvordan er det i dag så gået, Andreas? Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvad med dig. Ja, det er heller ikke mig. Ej, det er sgu lige vildt nok, måske. Ja, så vil folk dømme mig. Det kan også være, de dømmer mig nu for at sidde her. Det kan egentlig også godt være. Men jeg kan egentlig sige, at jeg er sådan set ret ligeglad. Det er faktisk ret sygt, fordi dengang jeg startede podcasten alene, og egentlig også startede med Mads der, var der ikke mange, men der var nogen, der var sådan, nå, hvad laver du her? Skal du ikke hjem og lave noget af dit podcastværk, og har lavet sjov med det, og gjort lidt til grin med det nogle gange, og burde jeg ikke have mikrofonen foran munden, når jeg snakkede, eller et eller andet. Og nu kan de samme mennesker komme over og sige, hvor er det fedt, det du laver, Mandrup, hvor er det fedt, det du laver. Og jeg er bare sådan, altså, de har jo ikke engang en oprigtig holdning til, hvad man laver. De følger bare strømmen. Prøv at tænke, at jeg skulle følge strømmen hele tiden, og ikke gå sin egen vej. Holy shit! Det vil jeg blive træt af. Altså også rent metaforisk. Så følg strømmen, du skal ikke lave noget arbejde, du kan bare slå af, men så snart der kommer noget modstand, så er det bare om lige noget. Fordi du ikke har noget at give imod. Du har ikke noget resiliens, du kan ikke gøre noget. Vi kan gøre noget. Mig og Mads. Mig selv alene. Mads alene. Vi har udviklet os. Vi har bygget på så meget. Og især, hvor vi lever i et samfund, som vi gør i dag. Altså, i mit øjeblik, hold da op.
Sprog, dansk, hallo, 24, 33, yes. I et samfund, vi lever i dag, et så svagt et samfund, synes jeg, vi lever i, hvor at der skal ikke meget til, før at folk bliver krænket, og man skal ikke overskride hinandens grænser og sådan noget. Det er også helt fair, og det skal man heller ikke. Man skal ikke overskride folks grænser, men der er forskel på, hvornår man overskrider en grænse, og hvornår folk mener, man har overskredet en grænse. Jeg har hørt engang et godt udtryk om, at samfundet går med beskidte ører. Og det er så godt sagt, fordi selv når du siger noget, der ikke er en mening, noget ondt i, så kan det blive tolket og antydet som ondt. Selvom du siger bagefter, der er ikke noget mening i det her. Det er ret vildt. Selvfølgelig er ord og ordvalg vigtigt. Men jeg oplever bare, at vi lever i dag i et samfund, hvor jeg føler i hvert fald, at man er utrolig begrænset i, hvad man kan sige. Utrolig begrænset. Og jeg skal ikke sidde og spille klog, for jeg er ikke nogen professor. Jeg er seriøst bare en eller anden random gut med fregner fra Aalborg. Men det er det, jeg oplever. Jeg oplever, at man er begrænset. Du kan ikke gøre noget, du må ikke... Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg oplevede i byen, seriøst, det er så mærkeligt. Jeg oplevede i byen, at en eller anden random kvinde kommer gående forbi mig og tager fat nede, hvor det er forbudt at røre, altså ned mellem benene. Det var helt vanvittigt. Forestil jer lige, og jeg var bare sådan, what the fuck, hvad sker der? Men forestil jer lige, hvis en mand, han gjorde det med en kvinde. Ved begge scenarier er det overhovedet ikke okay, men der er ikke en af dem, der er mindre okay end den anden. De er lige meget overhovedet ikke okay. Men jeg tror bare, at reaktionen vil være langt større lige nu. Fordi der er noget med køn. Og jeg kan ikke finde ud af, hvorfor det er sådan. Vi snakker om ligestilling, og jeg vil sige, at der skal være lige stor reaktion over for begge dele. Vi har også et ansvar som mænd, at sige, det er ikke okay, vi skal gøre noget ved det her. Hvor jeg synes, kvinder er virkelig gode til at være sådan, nu gør vi noget ved det her. Men det var et scenarie, der skete. Det var fuldstændig uhørt. Jeg var i chok. Og så drak jeg min øl. Og så havde jeg det bedre igen. Jeg drikker ikke torsdag, fredag, lørdag mere. Men jeg har lært balancen. Det med at bare få på øl, det kan også noget. Jeg har aldrig nogensinde rørt stoffer. Aldrig. Jeg har aldrig røget. Jeg har engang forsøgt at prøve sådan en heliumballon i Sunny Beach. Det var fucked up. Jeg får den her ballon, og så skal jeg bare have det her ind i førerhuset på mig, og mit kranie siger bare, godt, det skal bare ind, og så er det. Og det skulle det bare overhovedet ikke. Det var bare noget med, at man skulle ind med det, og ud med det, og så ind med det, og ud med det, og ind med det. Så hende her fra Sunny Beach, hun går bare og råber noget mod mig, you're doing it wrong, okay, rolig. Jeg er fuld. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det gik ikke. Det skal man heller ikke. Det er dumt, og det er det eneste, jeg gjorde. Og sådan det. Men ja, det er også en del af min rejse. Sunny Beach, del af min rejse. Jeg har så også jeg har spurgt ChatGPT, fordi det er jo det moderne at gøre nu. Jeg har spurgt Chat, hvad kunne man snakke om, når man sidder her alene? Måske jeg skulle have en større skjort, det ved jeg ikke. Men Chat siger, at lyttere gerne vil høre noget omkring værterne, få en relation, og det må I heller ikke gerne, for vi er meget opmærksomme på at gøre det. Og jeg kan godt lide dele ud af det, og vi får god respons på det. Det er også det, I gerne vil høre. Min rutine, jeg havde ikke nogen rutine førhen. Seriøst, det var så forfærdeligt. Jeg var også ung og alt muligt, og det skal man have lov til. Men nu, rutiner er alt for mig. Altså, bare i dag, det er lidt atypisk, men i dag står jeg op 6:00, op og træne, lidt i 7 til lidt i 8, ude på mit studie, hjem, nu er jeg så lavet podcast, så skal jeg ud og cykle. Jeg har fået en fucking cykel, mega dyr sport, mega fed sport. Fået en cykel, ud og cykle i aften,
have noget mad, hjem og sove. Det der med at have noget fylde i hverdagen, noget man synes, der er sjovt, noget man synes, der er interessant, som ikke har noget med alkohol eller stoffer at gøre. Det kan noget. Det kan virkelig noget. Jeg skal også løbe halvmarathon på søndag. Det er ret nøjeren. Når det er kommet ud, så har jeg løbet halvmarathon forhåbentlig. Det er jeg spændt på. Jeg har løbet det en gang før, på lige under 2 timer. Det er en par år siden. Jeg er også 14 kilo tungere nu. Men hvorfor gør jeg det? Det er jo for at presse mig selv igen. For at udvikle mig. For at opnå noget igen. For at holde mig i form, holde mig sund. Jeg træner ikke, fordi jeg vil se godt ud, som folk gør. Det der med, jeg forstår ikke det der med, at man vil træne for at se godt ud. Fordi jeg tror på 80% af det er fordi, du gør det for andres skyld. Så er der 20%, når du står hjemme i spejlet og tænker, ej, hvor er det godt. Jeg træner, fordi at det holder min krop sund og i gang. Så ting ikke bliver hårdt for mig. Så nogle basale ting som at overskud til at gå ned med skraldet, eller lave lidt mad, eller rydde op, eller whatever det kan være. Jeg træner for at holde mig sund, holde mig fedt, og skabe noget overskud. Også bare sådan, hvis det er, man skal flytte på nogle ting, at det gør det lidt nemmere, og også det her med at være mand derhjemme, at føle, at man rent faktisk, når man så er ret ryg og sådan noget, at man har den der mandighed over sig, tror jeg. Kan man ikke kalde det mandighed? Jeg kalder det mandighed. Der er noget vigtigt i, og det tror jeg, at de fleste mænd kan give mig ret i, at der er noget vigtigt i, at man føler sig som en mand. Hvis du ikke gør det, hvem er du så? Hvad er din identitet? Hvem fanden er du så? Jeg vil gerne være en mand. Jeg vil gerne være en rigtig mandemand. Det vil jeg. Der vil kunne, hvis der er en eller anden, der kommer op og ud af out of nowhere vil begynde at slås med mig, altså det sker aldrig. Men hvis det nu skete, eller min kammerat eller min kæreste, eller whatever, bliver udsat for noget, så kan jeg træde til. Ikke fordi det sikkert ikke er nødvendigt, men den følelse, jeg kan have, at jeg kan gøre det, den er vigtig for mig. Den er virkelig vigtig for mig. For det er min identitet. Også når man engang skal være far og sådan noget, at jeg stadig kan bibeholde den sådan nogenlunde, og sige, at jamen, jeg er den der klippe der, eller den klippe der, folk kan læne sig op af, hvis det er, de har brug for en pause. Jeg har også brug for en pause engang. Jeg er virkelig dårlig til det, men jeg har virkelig brug for en pause nogle gange. Og det er noget, jeg arbejder på meget lige nu, at finde balancen, for jeg tror lidt, jeg har gået og leget med stress, sådan trykken for brystet og så videre. Men finde balancegang mellem det og hårdt arbejde, det tror jeg er virkelig vigtigt, især for mig i hvert fald. At kunne det tror jeg, det giver mig noget glæde og motivation for at fortsætte med det, jeg gør. Ja, skal lige se, hvor langt. Og det er bare, jeg håber stadig, at dig, der lytter med, synes, det kan noget. 100%. Jeg spurgte også chat nemlig, omkring et altafgørende moment i mit liv, hvor jeg tog et valg. Det er lidt svært at svare på, det er et ret stort spørgsmål at svare på. Jeg tror, da jeg stoppede i nattelivet og søgte ind på studie, der blev jeg trukket ud af det her miljø, der bare hedder ingen hæmninger, masser af alkohol og ingen grænser og respekt for andre lidt. Den er sådan lidt, det handler bare om at være størst. Hele tiden om at være størst. Følte jeg i hvert fald. Og det led jeg så også efter. Jeg tog nogle dumme valg også. Altså det er jo så mærkeligt. Ja. Men det tror jeg, det gjorde, at jeg kan sidde med oprejst pande i dag og være sådan. Du er faktisk okay. Ja. Det tror jeg sgu. Det vil jeg sige. Men ja, jeg var forresten, apropos det jeg sagde tidligere med cykel, jeg var begyndt at cykle en dyr sport, men en rigtig fed sport. Socialt også, at komme rundt og se landskab på en anden måde. Altså det der med at cykle og komme ud. Folk, der ikke har prøvet at cykle bare på en race eller whatever, komme ud fra Aalborg til Nibe, cykle der,
landskabet, du oplever det ikke i bil, og folk er sådan, kommer sikkert til at sige, vi oplever det hele i bilen, og hvad mener du, vi kigger ud fra vinduer? Nå. Det er noget helt andet, at komme ud på en cykel, ikke have så travlt, og så kunne kigge ud over landskabet, ud til vandet, opleve vinden i hovedet, og alt, og så også de fucking fluer, der kan være. Men opleve det på en helt anden måde, du er til stede i det. I stedet for bare sidde i en bil, måske høre ret for høj musik, eller sidde og snakke med de mennesker, der er i bilen, har en telefonsamtale. Der er noget værdi i det der, I kan komme ud. Tag ud og få en is. Cykel over, få en is. Gør noget. Ja. Det er sgu ret nøjende at sidde og snakke alene. Nu har jeg gjort det 20 minutter, tror jeg. Jeg har gjort det 20 minutter. Det er sgu egentlig vildt nok. Jeg tror slet ikke, jeg vil sige de ting, jeg har sagt. Altså, jeg tror slet ikke, det var sådan, jeg ville komme ind på. Det var en ret åben bog, men det var slet ikke sådan. Det kunne være lidt spændende at se. I må også meget gerne prøve at skrive til os, hvis det er noget, I har tænkt over de ting, som jeg eller Mads snakker om. Hvem I er, og hvem I var førhen, om I har forandret jer, har I ikke det. Hvordan... I er også velkommen til at spørge os, hvad vi tænker, hvis I vil, på vores sociale medier, Instagram, TikTok, Facebook, whatever. Vi vil gerne skabe det her community for alle. Og så er det egentlig bare et grineren sådan. Vi har virkelig nogle fede timer. Hårdt arbejde, men det resulterer i fede timer. Så det kan noget. Men ja, jeg tror faktisk ikke, jeg har så meget mere at sige. Jeg tror, jeg vil sige tak, fordi at du lytter med nu. Glæder dig til en masse snak. Jeg tror helt klart også, at han har noget mega fedt at byde ind med. Og så få købt den cykel. Det er virkelig fedt at cykle, seriøst. Og nyd livet. Seriøst, nyd livet. Nyd de mennesker, du omgås med. Værdsæt dem. Overvej, hvad for nogen du omgås med. Gør de der ikke noget godt? Væk med dem. Og folk siger, det er svært. Nej, væk med dem. De er bare væk. Den er ikke længere. For hvis de gør noget godt for dig, så får du ikke noget ud af det, og så skal du bare væk. Ja. Det var mine ord, tror jeg. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi du lyttede med. Og god fornøjelse med en masse snak. Det er faktisk lidt utroligt, hvor nervepirrende det kan være at skulle sidde og snakke til et kamera, når det er, at vi ikke som normalvis sidder og snakker til en gæst. Det føles meget mere, opstiller meget mere unaturligt, kan jeg mærke, og det, jeg forstår virkelig godt, at folk de har svært ved at være på kamera. Og det er nok også i sidste ende derfor, at jeg valgte at være bag kamera og har gjort det meste af mit liv. Fordi den måde, jeg ligesom kom ind i podcasten på, det strækker så egentlig lang tid tilbage, til jeg måske var 11 år gammel og fik mit første videokamera i julegave. Og måske også lidt før det, fordi jeg altid godt kunne lide at lave videoer i folkeskolen, og ja, jeg altid bare godt kunne lide at lave noget med videoer, med billeder. Og jeg tror, hele den rejse har egentlig været meget ensom, når jeg tænker tilbage. Jeg har altid været ham, der var lidt, eller følte sig i hvert fald udenfor i folkeskolen. Jeg følte ikke helt, at jeg passede ind, og at jeg var lige så meget værd som alle andre. Og jeg begynder at lave det her, og har egentlig aldrig følt mig god til det, jeg laver. Jeg har altid følt, at jeg var lidt af en imposter, som mange kan føle sig, når de begynder at lave noget. At alle andre er bedre til det, end man selv er, og man duer ikke til en skid. Men hvis jeg lige skal tilbage på min rejse med alt det her, så var jeg jo nok 19 år gammel, da jeg startede min virksomhed og begyndte at lave videoer og fotografere for virksomheder og andre forskellige mennesker.
Og tage lige et skridt tilbage, så var det rent faktisk i Jomfru Anegade som klubfotograf, at jeg havde min første betalte opgave og fandt ud af, at det egentlig var noget, jeg kunne tjene penge på. Og det sjove er, fordi det er jo ved at være 8 år siden. Og dengang, der var det at tjene penge på sådan noget, og hele den verden med sociale medier eksisterede ikke på samme måde. Man blev kigget lidt skævt til, om man ikke skulle have et almindeligt arbejde, eller man skulle ud. Og jeg kan huske, min far sagde til mig, om jeg ikke skulle være ingeniør, på trods af, at jeg aldrig nogensinde har været god til matematik. Jeg tror, jeg fik 4 i mat C. Og ja, så det med, at jeg hele tiden vidste, at det var noget af det, jeg skulle, selvom at det ikke var den vej, jeg fik taget, som jeg troede, jeg skulle tage. Det var en helt anden vej. Jeg troede, jeg skulle uddanne mig som filmfotograf, og så først bagefter arbejde for et eller andet stort filmselskab og lave film i Hollywood og sådan noget. Og den plan har lidt ændret sig. Det er lidt noget andet, det jeg gør nu. Og jeg er egentlig ret glad for det. Fordi en ting, jeg har lært med min ADHD og min måde at være struktureret på, det er, at jeg er ikke særlig god til at indordne mig under andres struktur. Eller jeg vil lige ændre den til at sige, jeg har brug for andre folks struktur, men jeg har ikke altid været så god til at forholde mig til, at ting skal gøres på en bestemt måde. Jeg altid gerne vil gøre det på min egen måde, og lidt være i kontrol over, hvordan det er, at det kommer til at ske. Og det sjove ved alt det, og nu ved jeg, at Andreas også snakkede lidt om, hvordan det var, at vi startede. Fordi jeg altid godt kunne lide at hjælpe folk. Og Andreas var jo min chef. Han hyrede mig ind til at lave klubfotografering på en klub i Aalborg, som ikke eksisterer mere, der hed The Gap, hvor jeg nok var i et års tid. Og vi har egentlig ikke haft en særlig personlig relation overhovedet. Vi har snakket med hinanden, vi har drukket lidt sammen, vi har været til personalefester sammen, og egentlig ikke mere end det. Men der sker jo så det, at vi møder hinanden på en bar, og før det har jeg faktisk også sagt til ham, at han skulle egentlig bare, jeg vidste, at han startede med det her projekt, og at han skulle bare sige til, fordi så skulle jeg nok hjælpe ham med at få sat det hele op, fordi jeg kan egentlig godt lide at hjælpe folk i gang med deres projekter, og se dem komme til livs. Men vi møder så hinanden på en tilfældig bar, og Andreas han siger så til mig, at vi skal finde ud af noget. Vi skal gøre et eller andet. Og vi sætter os på Espresso House, sidder i 4 timer og bare sidder og snakker om, hvordan vi kan få det her projekt til at lykkes. Og jeg havde egentlig ikke tænkt, at jeg skulle være med i det. Jeg tænkte bare, at jeg ville hjælpe ham for at se hans projekt komme til livs. Men vi starter så det her, og det sjove ved det hele, det er, at den her tanke, den her følelse med at ikke at være god nok, den sidder stadigvæk i mig på det her tidspunkt for 2,5 år siden. Den sidder stadigvæk i mig i dag, ofte, men ikke lige så slemt. Men den sidder i mig, den her følelse med, at hvorfor lige mig? Hvorfor var jeg god nok til at skulle lave det her projekt sammen med Andreas? Hvorfor var det ikke alle mulige andre, som var bedre end mig? Men på trods af den frygt, så valgte jeg ligesom at køre igennem det. Altså, og ligesom være sådan, sige til mig selv, at bare fordi jeg har en frygt, så behøver jeg ikke lytte til den. Så selvom at det til tider er hårdt, og så bryde igennem sin frygt og gøre ting, der egentlig er virkelig skræmmende, så gjorde jeg det egentlig alligevel. Og man kan bare se nu, at vi har lavet, hvad er det her, nummer 64. episode på 2,5 år. Så det går jo egentlig meget godt. Og ja, det er sådan lidt, det er stadigvæk lidt skræmmende en gang imellem. Der er stadigvæk en del med selvtilliden, som jeg tror, der er mange derude, der døjer med. Jeg har til dels altid følt mig ensom igennem mit liv.
på trods af, at jeg godt kan lide at gøre tingene selv, og har svært ved at lytte til, hvad andre siger, at man skal gøre på en bestemt måde, så tror jeg, at det Andreasen ligesom gjorde for mig, det var, at han fik sagt, hvor alle andre, jeg kender, ville have sagt, at vi skal finde ud af noget, og så bare have smidt den der. Så skrev han til mig, og vi fik fundet en struktur. Og det gjorde ligesom, at fordi der var den her struktur, så havde jeg også nemmere ved at være i det, end jeg ellers ville have været i det. Og det gør jo så, at fordi vi ligesom bare har opbygget det her partnerskab, at vi lidt bare har sagt tingene, som de er, og støttet hinanden, når det er, at tingene de har været svære, at det egentlig er gået ret godt. Fordi tingene kan ikke være sol og grønne skov hele vejen igennem. Der vil være op og ned personligt, og lige den del har vi haft rigtig meget. Den del har vi egentlig, hvordan siger man, altså, vi har bare altid accepteret den følelse ved hinanden, at vi godt ved, at det kan gå op og ned, og at man ikke altid er lige i det rigtige headspace. Så jeg fandt lidt ud af det der med at dele et projekt med en anden person, egentlig kunne 10 gange mere, end at gøre det alene. Men det er også klart, at det kan være svært at finde de personer. Altså, jeg vidste ikke, hvor det var, jeg skulle finde de personer. Jeg tænker, hvis der er nogen, der sidder derude og gerne vil starte et projekt, som føler, at de står rigtig meget alene med det. Jeg tror, det er et spørgsmål om at tør at sige ja. Tør at springe ud i det. Og selvom at personen ikke nødvendigvis ser ud til at være der, så hold øjne og ører åbne. Fordi man ved aldrig nogensinde, hvornår det er, at der skulle komme en person, som faktisk som du kan skabe noget ret fedt med, og som kan støtte dig og hjælpe dig i forskellige ting på hver sin måde. Og jeg tror især, altså det, når Andreasen lytter til det, så vil bare sige kæmpe tak for det, for ligesom at være støtte i, at jeg er sgu god nok, og det hele, det skal nok gå. Men altså at sidde her og sidde og tale er utrolig nervepirrende. Jeg føler også bare lidt, at jeg kører ud af en tangent og bare prøver at sige noget for at sige noget. Fordi vi har lidt en... Vi klipper ikke i det, fordi vi vil gerne vise vores samtaler som værende ægte og rå. Men jeg ved, at Andreasen også har snakket lidt om struktur, og hvordan han ligesom har struktur i hans hverdag. Og der vil jeg bare sige, at det har jeg ikke. Jeg har ikke særlig meget struktur i min hverdag, selvom jeg vil ønske, at jeg havde det. Så har struktur altid været svært for mig. Det er svært for mig at gøre ting, når det er, at de bare skal gøres, hvor der ikke er en årsag til, at jeg ikke bare kan sidde og scrolle på min telefon i flere timer. Og jeg tror rigtig mange folk udadtil kan få en følelse af, at vi bare kører med klatten. Det med at lave podcast, det viser jo, at vi har styr på alting. At der, ja, altså det viser det ligesom et glansbillede af, at vi bare har styr på, hvad vi laver. Men altså bare på daglig basis kan jeg struggle med at gøre ting til tiden og få ordnet alting og få skabt struktur over min hverdag. Få spist til de tidspunkter, man skal spise på, alle de her ting. Og jeg tror, noget af det vigtigste, det er, at hvis det er, at man har problemer med de her ting, at man ikke bare går alene med det, men at man får snakket med nogen om det, eller får sat ord på, hvad det er, man føler og tænker. Noget af det podcasten personligt har hjulpet mig med, det er at blive mere opmærksom på, hvad det er, at jeg egentlig har gået og haft af tanker og følelser. Og det kan være svært især som mand at føle er acceptabelt at tale om, fordi at der godt lidt kan være en kultur af, at man ikke må tale om sine følelser. Og det tror jeg lidt, at vi skal blive bedre til som mænd.
og acceptere, at når der er en mand, der kommer og faktisk har et problem med noget, eller er ked af det noget, at vi så også lytter og prøver at være forstående. Fordi tit og ofte, så bliver det bare skudt lidt af, som værende, skal vi ikke se noget bold, skal vi ikke drikke en bajer, eller skal vi ikke lade være med at tale om de her ting. Men det er vigtigt, at vi fortæller om de her ting. Fra mit perspektiv. Og ja, jeg ved ikke, om der er nødvendigvis er så meget mere, jeg har lyst til at tale om. Jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvad det er, at jeg skal tale om, men på samme måde med struktur, så havde jeg heller ikke forberedt noget til i dag, som Andreas så fint havde gjort. Og jeg tror, det er en ting, jeg gerne vil blive bedre til. Jeg vil gerne blive bedre til at forberede mig på ting og gøre ting ordentligt. Lige så vel som jeg godt kan lide at gøre tingene, når det er, at de kommer, og være god til at løse ting på farten. Så tror jeg, en ting, som jeg rigtig gerne vil blive bedre til, det er, hvordan det er, jeg skal forberede mig til ting. Og det er en ting, som du også som lytter kan tænke over. Hvad har jeg af udfordringer, og hvad kan jeg gøre for at løse den udfordring? Det er i hvert fald noget, som jeg vil arbejde rigtig meget på, eller arbejde mere på. Så jeg vil sige tak for at lytte med på den her lidt specielle, mærkelige episode, og jeg håber, at I vil kommentere og skrive jeres tanker om, hvordan det har fungeret, fordi i sidste ende, så er vi bare 2 kejler med taletid. Og så vil jeg også lige sige til sidst, at hvis det er, at du som lytter har lyst til at støtte vores podcast, så kan du faktisk gå ind på buymeacoffee.com/altgodtpodcast, hvor du kan støtte podcasten med et lille beløb, enten en gang eller månedligt, så det er, at du er med til at sætte flere episoder til livs, så vi kan tale med endnu flere mennesker og komme endnu længere ud og snakke med forskellige personer, der har hver deres egen historie, fordi vi har sgu alle sammen brug for at få fortalt vores historie, hvis det er det, vi ønsker. Så tak for den her gang. Og vi ses i næste. Jeg kan tydeligvis ikke tale. Vi ses i næste episode.